Mange af jer kender sikkert det, hvor at vi siger det øverste kort, og så vi kører igennem spillet, og vi vender om, og så vi kører lidt længere ned i spillet og vender om, så vil det altid være det øverste kort, der vender omvendt det første, så det vil sige, det skal være 6. Og det viser igen, der. Der. Det første kort vil altid være spar 6, fordi den der øverst. Her er lidt bedre. Jeg vil ikke vise tricket, jeg vil bare vise, hvordan man gør det. Og der til sidst, så kan man også lave noget lidt mere på, så det bliver lidt federe. For eksempel, I kender det der, hvor et bundkort, det vender sådan her. Så de tager et kort, for eksempel det her, så imens de kigger på kortet, vender det lige spillet om. Siger du, tager dit kort ind, deres kort ind, vender det hurtigt om igen, uden de ser det. Og så er det så deres kort, det eneste, der vender om, mens. Det kender jeg sikkert også. Det er sådan lidt en blanding, det her trick. Du skal bruge de 4 S'er. Og så skal jeg have 2 tilfældige kort. Setup, det er, at du tager 2 S'er. Med bagsiden opad, eller med forsiden opad. Og så en af de tilfældige, sådan her. Så den næste tilfældige, sådan der. Og de 2 sidste S'er, sådan der. Så de sætter pisse sådan her ud. Og dem sætter du ellers bare på toppen af spillet. Nu kommer det. Nu er du klar til at lave trækket. Så siger du tilskuerne, at de skal sige stop. Nu skal du selvfølgelig ikke vise sådan her, at der er nogen, der vender om. Men så der gør du lige sådan her. Så de ellers ikke kan se det. Hvis nu de siger stop her, så vender du bare den her lidt om. Du skal ikke gøre det 2 gange. Du vender dem bare 1 gang om, når de siger stop. Så kører du igennem. Og det første kort, der kommer, det vil altid være et S. Nu skal du selvfølgelig ikke vise det herovre. Derfor skal du passe lidt på, når du kører igennem. Smider det første kort ned, lægger de kort her i bunden. Det vil altid være et S, du kommer til. Prøv igen. Vi siger stop. Vender vi om. Hører til det første kort. Det her. Pas på, at du kører videre og viser nogen, der vender omvendt. Lægger det ned. Putter dem her i bunden. Det vil også være et S. Igen. Stop. Vender du det om. Kører igennem. Nu kommer jeg til at vise, det skal man passe på. Smider det første kort. Nu er der kun et kort her tilbage. Så nu mangler vi det sidste S, så gør vi det en gang til. Vi siger stop. Lige bag det kort her, der ligger det kort, som vi ikke må vise. Så vi lægger den ned. Og dem her, dem putter du så også ned på den. Nu viser du så tilskueren, at det var de 4 S'er, han har sagt stop ved. Så det er allerede troligt der. Mens de kigger på de 4 S'er, så tager du de 2 øverste kort. For nu kommer det der, hvor du kan stikke dem ind, og så er de det eneste, der vender omvendt. Det ligger sådan her. Så du tager lige de 2 øverste kort, uden de ser det hurtigt, putter det i bunden. Så er det nu ser sådan her ud, så du faktisk kan lave det trick der. Vender du lige spillet om, de tror, det er helt normalt. Så kan du bare tage de 4 S'er ind i spillet. Sådan her. Nogle steder, det er lige meget hvor. Pas på, at du ikke viser, at de her nede, de vender virkelig omvendt. Og så imens du lige får øjenkontakt, og så imens der vender du lige spillet om, så kører du ellers bare igennem og viser, at de 4 S'er, de har så lige vendt sig om. Uden at vise bundkort, det virkelig vender omvendt. Det var det. See ya next time. Håber I kan bruge tricket, for det er faktisk ret fedt. See you next time.